skal jo springe tandemspring. Og så skal man ligesom have en mand på ryggen, som har faldskærmen. Og jeg får en lille bitte mand. Det ser ud som om, jeg havde en lille bitte rygsæk på, men sådan med ben. For jeg, så måtte jeg sådan... Altså, han var ikke ret stor. Og så flyver vi et godt stykke op, synes jeg. Så er der nogen, der begynder at springe ud, og tænker, okay, men så er det nu. Og så lukker de døren igen, så siger jeg, puh, nå. Det blev ikke os. Og så siger jeg, nå, det var så 3 kilometer springerne. Nu skal vi op til 5. Og så fløj de længere op. Jeg tænkte, for helvede, hvad er det her? På en eller anden mærkelig måde, så får man kastet sig ud af det fly der. Og dem, der siger, men det er en vidunderlig følelse af frihed. Nej. Det synes jeg ikke. Jeg synes, det føles som om at falde ud af et fly med 300 km i timen. Og intet andet.